Det var dejligt bare at køre på, ja. Der 70 km i timen, vejen kan knap nok holde 70 km i timen, så drøner man sgu afsted. Ja, ja. Jeg glæder mig til, at jeg skal jo hente mig en af de der tanker, de der højlov, højtrykskolen. Det bliver fedt. Ja. Spørgsmålet, om vi kan komme ud herfra. Det kan vi nok.